Far er Sofia blevet hentet. Jeg fik et chok. Det er bare far. Er Sofia kommet hjem fra Holly, fordi hun skal hjem og sove i sin seng, når det er hverdag i morgen og skole, må hun ikke sove ude. Og prøv lige at se, hvad jeg har fået ryddet op her til aften. Sofia, prøv lige at se. Kan du se, at jeg har ryddet op på dit værelse? Ja, det kan jeg. Er du ikke glad for det? Jo. Du har også sagt tak mange gange. Og så har jeg købt en ballon. En flamingo. Til Sofia, og det kan være, at Maggie vil vise, hvad hun fik. Og på tidligere video kan I se, hvad Mason fik, og hvad Holly fik. Prøv lige at puste den op. Ja. Og Sofia, hvad fanden ønsker du dig til din fødselsdag? Af ballonen? Ja. Elefant. Jamen, der er mange forskellige dyr. Ja. Nå, men, Sofia, man kan ikke springe, når det er sådan en pumpe, Thomas. Vi tager den ud inden... Jeg tænker bare på, hvis den kan springe, og man ikke kan nå at stoppe den. Jo, det kan du sagtens. Okay. Fordi vi pustede den anden op, men alle så op med sådan en håndkraft, håndpumpe. Ja, det tog meget lang tid. Det var rigtig hårdt at puste den op. Ja, det synes jeg. Imens skal jeg lige vise dig, Maggie. Okay. Så skal ind her. Ja. Så ind her. Det er også smart med sådan en pumpe. Jeg tror, den skal ind her, ikke? Sådan der. Ja. Så prøver vi. Den larmer lidt. Så... Okay. To huller. Nej, den er i gang. Er den i gang? Nå, så skal jeg fandme mig. Så tror jeg, far fik lavet den, Sofia. Det var nemt. Ja. Det var lidt hurtigere, hva'? Ja. End, Ej, vi var længe om det med Malles. Ej, den er så flot, er den, ikke? Altså, kan vi ikke hænge den op her? Jo. Det kan du tro. Jeg synes, den var så sød. Den er så guld værd, den her. Ja. Men det kan være, at I lige skal hente Malles papegøje. Jeg har lige set, at den er lidt flot. Ja. Jeg gav Holly en lunch surprise, og jeg gav Mason gurlig gris. Og jeg gav dig en flamingo. Ja. Og Malle en papegøje. Ja, Hollys og Malles er min større end Mason. Mason er bare rund. Ja. Hollys lunch surprise var også ret stor, ikke? Det ville være nemmere, hvis Mason var altså, så rund. Ja. Men jeg tror da lige, vi skal have en snor, så vi kan hænge den op. Nu kommer Malle med sin. Nej, det var far, der kom. Malle elsker jo papegøjer. Hvad? Og jeg er ikke engang fødselsdag nu. Er den ikke flot? Den er også flot. Det er så flot, ikke? Ja, det er det. Men Sofia, nu skal vi ikke optage mere, fordi du skal i seng klokken er 20, den er 8. Det er faktisk tid. Så vi optager videre i morgen på den her video. Skal jeg håndholdsskole i morgen? Ja? Vi optager videre i morgen. Men det er nu sjovt. Så papegøjen siger godnat. Godnat, siger papegøjen. Godnat. Fia vil rigtig gerne lige sige godnat til alle sammen. Godnat. Godnat. Har du dit nye nattøj på? Hvor er du fed. Ja. Og hun har fået sin... Hvad hedder sådan noget, Sofia? Flamingo. Flamingo op på værelset. Og boom shakalaka, boom shakalaka. Hov, nu skal du sove, skat. Ja. Nu må du helst ikke vågne helt op. Men ja, sådan her ser det ud. Efter jeg har fået ryddet op. Skal hun til Wings? Ej, hvor hyggeligt. Og nu siger vi lige godnat for sidste gang. Hej, hej. Godnat, skat. Kan du så godt, elsker dig? Godnat. Så sidder jeg lige her og slapper af, og lige om lidt er klokken 13, så er Malle færdig med sin online-undervisning. Grunden til, at Malle er fire hjemme, er fordi der er corona på deres skole, så derfor er skolen lukket en hel uge. Det har deres klub også. Så de kommer faktisk ikke i skole de næste 14 dage, fordi vi også skal i sommerhus. Så sådan er det. Og lige nu ligger jeg som sagt og slapper af, og om lidt så skal jeg handle. Jeg skal køre pigerne hjem til Holly, de skal hjem og lege med Holly i dag. Og der ligger en mand i mit skød. Og nu skal I se, hvem det er. Det er altså bare min mave, der knurrer. Ham her er totalt træt i dag. Hejsa, alle sammen. Ja, jeg er træt i dag. Så vi ligger lige og slapper lidt af, inden jeg skal videre. Er det mors fluffy? Ej, du må ikke tage min huskeseddel. Mila.
Ja. Du må da ikke tage min huskeseddel. Åh, ja. Oh, yeah. Hej, Fluffy. Hej, Kalle. Er du ved at være klar til at komme ud til Holly? Ja. Glæder du dig? Ja. Det var godt. Nu har du skubbet den ind under. Ej, du må da ikke skubbe min huskeseddel ind under. Så. Jeg skal jo lige huske. Hvad er der sket, Sofia? Må jeg se? Det er hunden, der flapper lidt. Du er bare sådan en hundeven, Thomas. Ja. Må se, har vi ikke plads der? Ej, hvad er det for en negl? Hvor har du fået den på henne fra? Må jeg lige se, hvad er det for en lang sort negl? Må jeg lige se? Må jeg lige se? Jo, sidste gang. Hvem har du fået sådan en sort negl fra? Det ligner også en heksenegl. Det er en kunstig negl. Ej. Må jeg lige... Ej, du har sådan en ring. Ej, du ligner din mor, var med diamantring. Det fik du den nat, ja, du. Så har mig har lige fået lige på, og så fik jeg også en anden på, og så var det ikke for to af den samme. Ej, det er jo nærmest damenegl. Ja, det er det også. Men du har også kun to på. Har du også negl på, eller negl på, Malle? Ja, nå. Der er heller ikke noget. Nå. Men nu sætter jeg dem ud i bilen, og så skal I huske at lege alle tre. Ja. Ikke? Så ikke nogen føler sig holdt udenfor. Det er altid svært at lege tre, men man må lige prøve. Det er det mest hold, om at spørge Amalie, om de skal spille tukkerbukker. Ja, nu må I prøve alle tre at lege godt sammen. Ja, god med alle tre. Ja. I elsker jo også hinanden, når I skal snart sommerhus sammen, ikke? Nå, Malle, jeg gør bilen klar. Har du fået, Holly? Kom, din duk. Ej, det ligner jo en rigtig baby. Hvor har du fået den fra? Wish. Ej, hvad kan den, Holly? Hun kan ingenting. Ej, hun ligner seriøst en rigtig baby. Hun kan tale. Ja, det tror jeg. Hun er blød. Men du tror ikke, hun kan tale eller noget? Nej, hun talte altså lidt før. Nej, det var... Nej, det var fjernsynet. Det var Marie. Det var en telefon. Marie, hun ringede til mig, og så tog jeg den, og så vidste jeg ikke, det var hende. Så det er altså ikke dukken, der snakkede, men må jeg lige prøve at holde dukken? Ej, du havde sådan håbet at få den med i sommerhus. Og det gjorde jeg også. Ej, noget flot tøj. Holly, du sagde, at det gjorde jeg også. Vi skal ikke i sommerhus endnu. Nå, Holly, tillykke med, at du nåede at få den. Hvad skal han hedde? Eller hun, undskyld, hvad skal hun hedde? Hvad var det nu, hun hed? Liva? Eller Ida? Liva. Liva. Ej, det er da et sødt navn, var Malse. Jeg skal lige finde, jeg lige vil lave chokoladeboller. Ej, du er der altid gang i køkkenet, Nudie. Ej, det må jeg da lige se. Ned i det her, og så kan man bare sætte den fast, og så har hun den. Og så har hun de her sutsko på, for lang tid siden, men de blev, eller ikke for lang tid siden. Men dem har jeg lige taget øje, fordi de blev ved mig for at lade, det var irriterende. Ej, så har hun den her drikkedunk, som hun lige næsten drikket af. Ej, hvad koster sådan en fin dukke? Men mamma, prøv lige at se. Jeg glemmer nogle af hendes legetøjsting. Nå? Så hun skal sove. Hendes tæppe. Ej, hvad er det, der siger sådan? Det er Louis. Nå? Men hendes legetøjstæppe. Åh. Og så har hun sin egen hue. Ej, så der var også ting med til hende. Ja, og så har hun sin cute andebamse. Ej, hvor er den cute, Holly. Den skal hun lide. Hvad koster det for sådan en dukke? Det ved jeg ikke. Det er min mor. Det er min mor, der har betalt den. Og jeg kan ikke huske, hvad hun koster. Wow, for den er virkelig livagtig. Ligner en rigtig baby. Ved du, hvad jeg tror? Min mor sagde, at den er lidt tung i det, og så sagde min mor, at hun ikke troede, det var min dukke. Men så åbnede hun pakken på den sorte, og så kom de her sandaler også med. Wow! Har du også fået nye sandaler, Harley? Den kom med i pakken. Ej, det er jo helt vildt. Så mange ting. Og min mor siger, at hvis hun kommer fra Kina, kunne vi da godt finde noget nyt tøj til hende. Ja. Jeg har allerede fået en body. Louis, hvad var galt med dig, Louis? Jeg har allerede fået en cute body til hende. Nå. Wow. Og den anden, den er til vask. Det er så flot, Holly. Og mor, vil du vide noget? Ja. Nej, min mor har lige næsten fundet ud af det, når hun kom. Men hun har en body på. Og hun har den her anden cute body på. Åh, hvor den cute. Og vil du vide noget, hun har på? Ja. Den er vildt cute. Hvad har hun på? En blæ. Ej, så skal du skifte hende, hvis hun laver pølser og sådan noget, Holly. Jeg blev oldemor, og det her, det er mit lille oldebarn, kan I godt se. Det er jo helt fantastisk at blive oldemor, og jeg er rigtig glad for, at Holly har gjort mig til oldemor.
Og det så er det Ida, hun hedder. Liva. Liva. Hun er i hvert fald cute. Jeg skal nok passe godt på mit oldebarn. Og ved du hvad du bliver? Du bliver en rigtig god mor, når du bliver mor engang. Jeg kan mærke, at du er så omsorgsfuld ved dine dukker. Og jeg håber, det betyder, ja, og det betyder, at du bliver en rigtig god mor. For jeg havde rigtig mange dukker, da jeg var lille. Og mormor fik 6 børn. Ja, ikke? Og mormor også en, der puttede sløjfer i håret på sine børn og nussede om dem, ikke? Tror også, du bliver? Ja, jeg kan godt lide hende her, fordi hun minder om en dukke, jeg ønsker mig, men det er ikke hende. Det er en eller anden bare med sådan en bamsetrøje, og hun har andet tøj på. Okay. Og jeg har den her cute body, jeg kan lige prøve at tage den væk. Jo, jeg har sagt det til Madja. Jeg kan faktisk kigge, når de vågner. Åh, den er så fin, Holly. Men tak, fordi I så med på den her video. Håber, I får en rigtig dejlig dag. Husk at abonnere, for når vi når 50.000 abonnenter, så går vi live. Så er der piñata, der er slik i piñataen, der er børnechampagne, og der er nogle præmier til jeres søde fans. Så skynd jer at abonnere.